Halløj og velkommen til det hårdeste skin i Fortnite. Det tror jeg nok, der er ham her. Specielt hvis man lige gør sådan her. Hvad hedder den der? Og der bruger en token i stedet for munden. Det er lidt uheldigt. Men han er godt nok hårdt ham her. Og ham spiller lidt med i dag. Og jeg kan faktisk godt lide det her skin. Jeg tror, grund til, at jeg meget godt kan lide det, det er fordi, det var ikke leaked nogen steder. Lige pludselig var det der bare. Og jeg kan godt lide forraskelser. Jeg kan rigtig godt lide at kigge på leaks samtidig. Så det er sådan lidt... Ja, det er lidt dumt. Vi spillede med Nuf i dag, og vi spillede sådan over to gange. Den første gang, der gik det rigtig, rigtig, rigtig dårligt. Og anden gang, der gik det lidt bedre. I får nogle clips af det her, men inden I får de clips, kode køn ind i itemshoppen, hvis I nu skal købe ham her for eksempel. Så må I gerne bruge min kode, for det er sådan, at... nej, det er vist først fra... Nu, jeg tror, I ser det her søndag. Fra mandag frem til næste mandag eller sådan noget, der er den nemlig sådan stigende, kan man sige... procenter for mig, hvis I bruger min kode. Det koster ikke jer ekstra. Jeg får bare flere penge ud af det. Så jeg kan købe flere skins. Det er som regel, det er mine penge over det. Det er dumt. Nå, men lad os komme i gang med videoen. Køllegård. Er den helt ny også? Ja. Den er lige kommet. Dum. Den der her er nice. Nej, ja, uden hat. Kinky uden hat, nej. Den er bedre med hatten. Mange holder endnu. Der er en, der kan have noget skjold, et pink skin. Kom der, beamer. Ja, nok, nice. Går du først? Ja. Nej, jeg kan ikke få et skrænk så pænt væg. Han død. Lean up, crew. Han er ved. Lød. Næsten. Fuck, der er mange mennesker. Yeah. Ramme 116 over øst. En kat. Oh. Ja, det får jeg nok lov til nu. Nej. Jeg sad bare og har peaked så sygt ham lidt, så tænkte jeg, det vil jeg lige give. Det er noget at prøve. Har ingen trap på det? No. Men en af bassen, du var snart? Ja, jeg nok den anden. Der er mange af dem måske lidt en SMG. Jeg har alt andet, det er sådan varmt. Det er irriterende. Jeg har et eller andet, hvor jeg tit fryser mine fingre og mine tær. Jeg har hjemmesko på næsten hele tiden. Det er begyndt at lugte popcorn. Ja, okay. Og det var sådan, det var alle par, jeg købte sådan. Ja, det var nok bare mit sved efter noget tid. Det var sådan lidt mærkeligt. Jeg ved ikke. Nej. Bound him! Jeg synes nok, jeg hørte den der rotere, eller sådan rykse lidt på sig lige før. Han trapper mig. Han er fuld skjold. Nice. Der er en bagfra mig også her. Jeg har 6 HP. Oh shit, oh, jeg fik et chok, mand. Ja, det gør så meget. Der er også en her. Åh, oh, fuck. 6 HP. Ja. I can do this. Dang it. Let me do this. Huh. 2x22. Det er forskellige hold. Der er to fisk, der kommer fra forskellige hold. Jeg har 1 HP. Han er skjold. Nej. Ingen hula hopmester. Nej. Nu prøver han med også, hvis han får den før mig. Åh, nej. Får den, du har ikke fået den endnu. Han struggler også. Det er altså, det er som at se... Jeg fik den! This is the one, Nufi. Jeg lader de tre. Jeg prøver at komme over til dig. Der er to ovenover. Ja, han har fundet. Jeg har ikke noget... Oh my god. Han dobbeltdingede mig til gengæld, ham der. Hvorfor? Oppe på taget. Jeg kommer ned først. Jeg har lyst til at lande lige hernede. Jeg lander dernede og tager det våben der. Og så går og tager lagmand. Okay. Han har seriøst 1 HP. Jeg rammer ham først en gang hvid på 22, og så rammer jeg ham 69 i hovedet med en shotgun.
har han 1 HP. Hvor meget har han? Hvor meget HP har han? Han har 1 HP! Jævlig. Jeg havde en anden shotgun, det er sgu rart. Og nok. Vi må lige et eller andet her, tak. Nej, ja, fint. Nå, skal vi holde midtkitter lige? Ja, ja. Han er lige død. Han er nok. Han har en ven. Jeg er forlået! Ja. Der havde jeg ikke lige fast skud i min shotgun. Og der kan også se, at jeg lige blokkede dig lidt. Åh, oh, shit. Ja, der skulle få to sider. Men du er heller ikke på hold. Jeg synes, der er 1000 mennesker, uanset hvor vi lander. Han har ramt cyklet på gangen. Åh, der er en fan også! Ja, du kunne høre. Han er low, ham er han nok. Han finder her. Han har sat en trap. Det er ikke min trap. Low, 1 HP. Hvordan havde jeg ham ikke? Ja, det ved jeg ikke. Men jeg kan godt, du har masser af medkits. Hvad skete der? Jeg håber jo sammen efter, du... Jeg ramte ham 17 gange. Ja. Jeg blev bare med 1-1-1-1-1. Det... Men det... Ja, det er så stille bedre end... Eller ikke bedre hedder det. Så 7-7-7-7 lidt bedre alligevel. Ja, det kan man da dræbe nogen på. Det kan man da nærmest ikke med en. Nej. Jeg lige laver big ball play her. Don't shoot me down. Ja, hun der skyder til mig. Jeg er connected. Hey, didn't get me. Don't shoot me down. Hvis du ser en bro med hul i, så er det muligvis min. Er en lige omkring mig. Ja, jeg smider lige en harpun her, så kommer jeg over min af. Ish, ish. Er en velfrej her med. Er to forskellige. Det er forskellige hold. Ja, ja. Jeg er død her. Oh, ja. Yeah. Yeah. Brug strømmen, fuck. Jeg tænkte faktisk, at jeg bare kunne svømme mere. Jeg tænker også for meget hjemme. Hvad laver ham der? Han er samme idé som mig. Altså, det må han da dø med, det der. Han rammer med en pump der, ikke? Prøv at se, hvor meget HP jeg stadig har. Men når man bliver ramt af sådan en der, så ens refleks, den er bare, fuck, nu er død. Ja. Jeg troede seriøst, at jeg havde mistet alt mit skjold. Jamen, så kiggede bare efter fighten, så var det bare sådan, ja. Han er et sted her, ja. Åh, ja. Han er harpunet. Get hard. Han er hvid. Hvordan fanden rammer jeg egentlig? Han er dænget, han er død. Ja. Super. Hvad er det, jeg lige... If you got him. Ja, by the way, i mellemtiden, der er jeg skruet lidt af min sens. Så det går godt derfor, jeg ikke lærer mig så godt. Okay. Jeg er lige ikke meget, men bare lige en... Bare lige en lille smule op. En arm 100. Black Knight. Er det ham lige ved siden af mig? Ja. En arm 100. Jeg kan ikke kaste en 8. Han er ramt... Begge to ramt 100. Han begynder at heal, mens jeg står og skyder på ham. Han er død. Han begyndte at bruge minis, hvis jeg stod og kiggede på ham. Hvad laver han? Nok hans mate. Nice. Bare bygge ind, ja. Jeg skulle jo nogle andre. Og ikke, jeg får lov til det her. Han er bag. Bare tag mit kort, så. Og blive ud. Okay, du. Ja, okay. Så. Hello. Ja, men der er også en her. Han døde i en storm. Han døde. Men der er nogen lige sådan nemmere. Hvad fanden laver han? Jeg ved det ikke. Har han noget healing? Nej. Et bål. Undead Badger. Jo, han havde healing. Hvad er der bandager? Ja, se, de spotter ikke. Jo, de vil gerne skyde mig. Super. Men der står nogle andre skyder på. Hvorfor skyder jeg ikke tilbage? Ja. Kæft, de tæerne. Oh my god. Ej, jeg er lige så sniper i dem der. Fucking hell, mand. I skal... Årh. Oh. Røber han. Hylde mand, Paludan.
Altså, jeg hedder jo Rasmus, men ikke lige Paludan. Jeg er ikke flere miniceller. Fucking hell. Der har været R for at høre fra. Se, det er ikke... Oh, do you like to see that? Det er sendt fra himlen, det der. Det er det faktisk. Oh my god. Den glæsen. Åh, han er lort. Jeg havde en trap, det glemte jeg. Oh my god. Han er lort, han har desværre bare meget liv. Ja, yeah, og han havde ventet stå noget irriterende, og nu falder han ned. Jeg tror sgu, det var en bot det her. Okay. Jeg var en lille smule mærke. Jeg så sådan hele mit liv, fra mine øjne, fordi jeg troede jo, du ville forlæmmes der. Det gjorde jeg så ikke. Han kigger sådan, at han skulle RPG efter mig. Og det er ham med RPG'en i hånden? Ja. Jeg tror, det er en bot. Ej, jamen, det er en maniac, som bruger RPG'en som en maniac. Ja, det gjorde han. Sådan en pause der. Ja, det må være. Det var en bot, det her. Jeg skyder ham. Man sniper, ramte ikke engang med en AR. Og så mens jeg fortsatte med at skyde, der stoppede han op for at tage en mini. Ude i det åbne. Ikke lige bygget en mur. Nej, bare ude i det åbne. Det er klart. Oh, de er meget gode. Okay. Jeg sidder ved med at spamme en trap. Jeg er 100% sikker på, at jeg havde en trap. Hvorfor troede jeg, havde en trap, når jeg ikke havde en trap? Jeg blev med at trække. Jeg skal ingenting. Jeg tror ikke, du kan. Ja, altså, der er jo en respawn van inden. Ja, jeg prøver lige at se, hvis det giver mening, så tager jeg kortet op. Ej, fucking hell. Det er selvfølgelig uheldigt, det er det der. Du går alt igen. Hvad sker der? Jeg prøver bare at samle de der skud op. Ja, okay. Ikke samle noget op, inden du har fået medkit ind. Look at my 90s, though. Oi. Cranking. Der kommer de. Oh shit, der bliver cranket der. Hej. Oh, okay. Er du cranket? Free falling. Why are you like this? Man er som man er, det kan ikke leve som. Man går rundt og ser ud, som man gjorde, da man kom. Jeg headshottede ham. Okay, jeg skaller ham, og jeg skal ramme ham 50 fed også. Ja, han har også skaller. Would være one shot, men Og var det min shotgun? Nej, SMG. Okay. Thank you. Right on me. Right on me now. Right on me. Den er ret god nok. En boyband moment. Oh, der er en ved mig. Ja, fuck. En, han har skrællet fuldstændig for skjold. Okay. Og er blevet hovedæsset og er ked af det og græder og sådan noget. Jeg hader, når de begynder at græde. Ja. Og de har en RPG også. Jeg står bare og siger, what the fuck, dude. What you do this? Ja, han er det nok ham der, og han er begyndt at græde og alt muligt. Det er rigtig mine no-scopes, de virker her. Der bokser egentlig stadig. Det er det, jeg lige vil teste. Det tror jeg. Yes! Problemet er bare, at jeg kommer til at hoppe lige med. Eller du kommer til at gøre det der. No! Harponiert! Det er en ramt for 60 gjort. Jeg ved ikke, hvor jeg selv er lige nu. De er pænt uskaldet. Den ene har 80 HP, den anden har under 20. Jamen, jeg kunne ikke komme ud her. Nej. Slå begge to. Ham den ene, han er kæmpe bot, men yes. Ja. Nice. Ham den anden, han har 80 HP. Nice. Mærkeligt det med, at nogen kan bygge nærmest helt ind i den. Ja. På fjælst, der er en eller anden måde at glitch ind i den på. Bare sidde og gemme sig inde i en respawn van. Ja. Og så når der er en eller anden, der respawner, fordi så bliver man sådan skubbet. Så kommer der en ekstra mand ud. Lige så popper man bare ud. What up, bitch? Hvad er det for dig? Where we going? Country world. Where we go? We are going to Hollyhead. Nej.
Ej, jeg tænker, der er jo lige lidt langt til retail, så det måtte blive holly, men vi kan tage til retail en anden gang. Jeg ved godt, det er overhovedet rimer, men det er lige meget. Vi skal til holly hat. I will shut up now. Yes. Ja, det er Fortnite boyband moments, altså. Det er dem, er der mange af. Ligge med bedre, altså. Eller hvad det er. Nej, er det ikke en kiste herude i teltet? Nå. Sover du på badeværelset, Kønne? Nej, det gør jeg ikke. Godt, så er det et soveværelse, der. Nå, ja, nå. Badeværelse, eller hvad det nu hedder, sagde du. Ja, ja. Jeg tror faktisk, det var badeværelse. Det kan godt være, du har dine ting i på badeværelset. Jeg har faktisk aldrig... Jo, nej. Det ved ikke, om jeg sover på badeværelset, så. Jeg tror ikke, jeg har. Jeg har én gang. Er du fuld? Ja, og jeg sad skid. Nå, hyggeligt. Og så tog jeg toiletpapir, og så tænkte jeg, ej, jeg slapper bare lige af med mit hoved her, så vågner jeg op. Du er... Vil han respawn ham der? Fucking hell. Where are we getting to win with the hottest skin in Fortnite? Win with the hottest skin? Ja, ja. Win with the hottest skin? Ja, ja, ja. Er ikke nogen, der lander med os? Folk gider bare ikke steamy. Det er fandme mærkeligt. Og tænk, man skal have 235 kills her i den challenge. Det er sgu ikke nemt, når der er ikke nogen land. Ja. Ej, det sker jo aldrig. Nej. Du har allerede klaret den, det vinder. Nej, det har jeg sgu ikke. Du har fået 5 endzones her i... Team Rumble. I Team Rumble. Simpelthen. Hvor det kun var bots. Hacker Nate. Jeg ved godt, hvad det fører til. Car, boom. Endnu en eksplosion. No. Ja. Det er det, som det vil føre til. Alt for længe har jeg været i et Fortnite boyband. Det skal stoppe nu, for jeg bliver træt af det om lidt. Åh, ja. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Det er da noget af det du bedste. Du kan ikke forstå, men jeg... Hvor er du nu? Det er voldt svært nogle gange, sådan, altså sådan skal sidde og improvisere. Det er virkelig svært. Lige lidt til vores karriere som freestyle rapper, den Ja, der mangler lige lidt. Den kan træde i kraft. Jeg ligner faktisk også lige en perfekt til et boyband, gør ikke? Med det skin her. Åh, følgeskin eller? Ja. Men det er sådan, er det ikke en sådan her cool emote, som man lige ser sej ud? Fabulous dans, den du lavede, hvor du sagde. Har du også den? Nå, ja, er så meget boyband, er der måske ikke over den, er der det? Jo. Den er en kæmpe boyband, faktisk. Ej, den er en kæmpe 90'er boyband. Nå, det var ikke så meget det. Okay, nu er du bare goated on keys, altså. Simpelthen. Jeg er klar til at performe. Keys. Hvor er min scene hen? Den er din. Scenen er din? Åh, det var et godt program. Det så jeg rigtig meget, da jeg var lille. Ja. Åh, anemoner. Det var ikke kun et syngeprogram, vel? Nej, det var sådan noget, så det delt op. Det var, altså, det var Danmark har talent bare dengang, ikke? Ja, altså, jo, men så var det sådan noget, hvor der var 4 kategorier. Så var der voksensang, og børnesang, og dans, og underholdning. Så var faktisk et meget bedre koncept end det der andet. Ja. Ja, han er en arm. 33 hvid igen. Han er en nok. Den anden, han er 1 HP. Nice. Helt low, han er knocked. Nice. Og den anden, det er ham, der respawner. Nej, det er ham der. Han har skjold ham der. Okay, ja, han har craft for skjold. Okay. Ja, løb, så var det for ikke flere meget zone damage. Nice. Så meget HP har du. Jeg tænder bare. Du burde kunne få næsten fuld løber. Ej, du får også fuld. 98 kønne. Kæmpe baitet. Det er kraftedende ikke i orden, det er. Da laver du lige en kønne bare med HP i stedet for skjold. Ja, det er altså ikke, det er ikke i orden, synes jeg, er der faktisk at starte det goal så tidligt. Den er længere bagud, tror jeg, ja. Han er blå. Det var måske bots til gengæld, det. Har mange match? Jeg vil ikke se. Årh, fuck, ej, det er der, ikke? Ej, I kunne ikke! Ja, der er okay, så må man gøre. Jeg var faktisk ikke engang klar. Jeg tror, han prøvede at redde dig med en stær. Er 2 tilbage. Om bag det, der. Ja, okay. Se, de er 7000 meter væk. What? Hvad har jeg markeret? Godt call, Nufi. Hvad markerede jeg? Ja, jeg pingede dem. Jeg har ramt et eller andet, jo. Du kan ikke bare pinge op i luften, jo. Nej, jeg kan godt se dem.
Jeg kan se den ene i hvert fald. Ja, du fik en idé om retningen i hvert fald. Ja, ja, ja. Det er noget at snipe, jeg vil sige. Du skal ud i det her. Han stod meget... Jeg mistede min sniper med det. Han stod meget stille. Han overvejede det. Han kigger mig i kroppen, man. Ja. Det gør du så også, kan man sige. Shit, jeg prøver det. Jeg får nok ikke dig op her. Nej. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er rigtig uheldigt sted at stå. Nice. One left. Så skal der sweates. Hvorfor? Din trap? Ja. Han er her med mig. Ja, hej. Okay, han er lige over mig. Nice. Jeg kan ikke finde ud af det her. Super. Jeg sidder fast med min egen kone. Det er godt, vi ikke spiller. Wow. Toxic spiller Nufi Boy. Må vi lige få en vindersang fra boybandet her, Nufi? Bam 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 bam. I'm loving it. Det var simpelthen en konge. Jeg har stadig hørt dig ilde dans. I var så dårlige, så vi vandt. Ja, vi er bare de bedste i hele verden. Jeg laver eldansen, altså jeg har... Ja, jeg kan høre det melodi, du synger til. Ja, og mine ben, de går fra side til side, og jeg har et el i... Ja, okay. Jeg går all in. Det må man sige.